Så er vi altså klar her med rematch af første match, da at Kombi han laggede ud, og begge spillere blev enige om, at det måtte vist bare være en rematch. Så det er det så. Og det er altså igen en server mirror match her på Steps of War. Hvor at, ja, vi har jo set indledningen før. Jeps, det er nemlig en rematch af første kamp. Sådan, hvorfor er du egentlig ikke inde i kampen her? Du burde jo være inde og reklamere. Kan du ikke lige smide de der links i Ustream-chatten? Skal lige have nogle links til vores gode sponsorer af Dansk StarCraft Communities tredje turnering her. Smidt en masse gode præmier i, så jeg skal lige have et par links fra Sarlon, hvis han ellers er der. Almindeligt kan vi se, at den her drone fra Kombis side hurtigt kommer ind i ind i Shingles base her meget, meget hurtigt. Lige er inde og tjekke ud, hvad der sker. Kom altså en 9-pool ud, vil det se ud til, eller en 10-pool. Op her i Kombis base bliver det altså en noget senere pool, eller måske endda et startende hatch. Nej, der kom poolen på 12 pool. Det ser lidt ud som sidste spil. Og her, det ligner jo faktisk sidste spil det her, det er dronen her, der står og slår på Shingles spawning pool, og vi har en lidt senere kombi spawning pool heroppe, der er noget gas på vej, det ligner lidt sidst. Og ja, undskyld, jeg har ikke lige min fulde opmærksomhed lige med det samme. Jeg skulle lige have nogle links. Og dem vil jeg lige poste ind hurtigt. Sådan der, det er altså vores turnering, der er sponsoreret af de her firmaer, billigspil.dk, kulskins.dk og headbutt.com. Og her ser vi altså, at der er et par Circlings, der kæmper her om at komme ind i basen her hos Kombi, men de bliver altså jaget ud af en lidt større Circling her, som Kombi har valgt at manifestere sine ressourcer i. Der kommer en Roach Warren i Kombis base, intet specielt her i Shingles base, da han opgraderer dog Metabolic Boost, så han kan få Speedlings. Men nu skal han til lige at have nogle flere Circlings, der kommer de dog, og han kan hurtigt jage Kombi væk. Der er rimelig mange circlings på banen her, altså ved Shingles der har vi 16 circlings, og ved den blå spiller Kombi der har vi altså 9 circlings. Roaches er også på vej, skulle jeg tro. Det er de i hvert fald, 3 af styks, og Metabolic Boost som sagt ned i spawning poolen hos Shingles. De her circlings, som er en rimelig stor her, angriber altså en anden. Det ser ud til at Kombi, han tager lidt flere slag end hans modstander, rigtigt nok. Her er Shingles klog nok til at tage den sårede cirkling om bag os i hæren. Men nu er der altså også roaches op, og de giver utrolig meget skade til til alle de her cirklings. Så kan Kombi godt holde sine fjender lidt væk endnu. Han har også placeret sin queen direkte inde i mineral fielden her. Så han har ikke rigtig noget at frygte lige nu. Evolution Chamber går op her i Shingles base. Af hvilken grund ved jeg ikke helt. Det er jo ikke fordi vi ser mutalisker endnu. Det kan være bare fordi, at han gerne vil have en stærkere ground force her, og gerne vil opgradere til level 1 weapons, eller level 1 weapon, level 1 armor, eller sådan et eller andet i den stil. Men altså rigtig mange circlings, stadigvæk flere af de der speedlings, han pumper ud. Lad os se også her, ja, en helt vildt stor her af circlings, han pumper ud.
Så han regner altså med at overrumple sin fjende med en stor klat af dem her, hvis han altså ikke går. Der kommer der også melee opgradering der, så man måske vil vente med at angribe til han har fået. Der kunne man måske have sagt, at hvis det er opgraderinger på den måde, han går efter, så kunne han godt have smidt et andet Evolution Chamber ned, og altså fået en ret stærk styrke af level 1 weapon, level 1 armor, men han virker lidt utålmodig, så han angriber en smule her, og mister en circling af den grund. Angriber igen, prøver at, altså at lokke sin fjende ud fra basen, men burde nok vente lidt til han har fået den her opgradering til level 1 weapons. Selvom at, ej, det burde han egentlig ikke. Det tager sgu så lang tid, at hans fjende sikkert har fået en hel masse roaches på det tidspunkt. Samtidig producerer han flere circlings. 10 circlings er på vej. Hvis at Kombi han ikke vælger at gå mutalisker eller et eller andet andet, så kunne han hurtigt blive overrumlet af alle de her circlings. Men nu har han altså også nogle roaches. Han er helt oppe på 11 roaches lige nu, og han producerer stadigvæk flere. Han tager én circling ud uden metabolic boost, og den bliver hurtigt slagtet af de andre circlings der. Kommer Creep Tumors udvikling her fra Shingles, der nu vælger at få en lærer. Ikke har en anden extractor som sin modstander her, men altså har satset på et meget mineraltungt build. Og han sender endnu en circling ud af ham Kombi her, men den bliver hurtigt omringet, ser det ud til. De her metabolic boosted circlings, der altså kunne gå under betegnelsen speedlings. Der kommer altså rigtig mange roaches ud her fra Kombis side. Det bliver lidt svært at klare. Altmens er der kommet en overlord lige lidt for langt ind og vælger altså trespass på en forkert grund, og der kommer den sure queen ud og jager ham væk fra grunden. Get off my lawn, she says. Midt i basen her kommer der så en spinecrawler. Jeg troede det lige, det var en malplaceret spire eller et eller andet, på grund af størrelsen. Men her ser vi altså, at Kombi han begynder at bevæge sig ud, og de her circlings, de har altså fået level 1 opgraderingen til melee. Og det vil kunne bruge imod alle de her roaches og circlings. Men der er altså også rigtig, rigtig mange af de der roaches, så vi skal have et godt surround på dem. Kommer fra begge sider der, lige rundt om. Og et perfekt surround på alle de der roaches der, der er enormt hurtigt går ned. Massakre. Ærgerligt, ærgerligt, ærgerligt. Det var ærgerligt for Kombi i det der. Han mistede simpelthen alle sine roaches til det her mega surround. Og nu er Shingles altså fri til at løbe direkte ind i basen her hos Kombi. Men der venter dog en spinecrawler og et par roaches og queen, men han løber ind og dræber en masse probes og løber ud igen. Kombi han er bagud med 8 probes. Han har 11 probes til Shingles 19 probes. Shingles har ikke videre mange ressourcer, så han kan altså ikke bruge sin fordel til at expande eller noget i den stil. Og Kombi han producerer stadigvæk flere roaches, der dog skal passe på, at de ikke bliver surrounded lige med det samme. Jeg kunne godt tænke mig at se, at der bliver opgraderet melee igen, men igen, han har lige bygget et spire, og det er altså den perfekte counter til alle de her roaches, der kommer ud nu, så det ser lidt sort ud for Kombi, der altså har valgt en counter til alle de der circlings, der virkelig bliver counted hårdt lige nu. Her kunne man sige, at Jingles bare skulle løbe rundt om den her roaches og bare direkte ind i basen, nu hvor han har mutalisker, som bare kan udlægge de her roaches fra luften. Der kommer mutaliskerne, der dog ikke giver skade nok til de her roaches til at ødelægge dem hurtigt nok, så de ikke kommer ind i basen. Alle de her roaches løber direkte ind i basen, prøver at komme ind så hurtigt, at de altså kan nå at gøre noget skade, og det kan de helt sikkert. Jeg ved ikke hvorfor, at Shingles ventede med at angribe med alle sine circlings her, men nu angriber han så endelig, og får et ikke særlig godt surround på de her. Der var der et bedre surround på de der roaches der, der kommer det, de bliver simpelthen splittet fuldstændig ad. Og de her mutalisker, de flyver altså rundt. Kombi quitter spillet uden at sige GG. Det var en lidt ærgerlig over, ser det ud til. Det var altså det første reelle spil mellem de her to spillere.